Jeg er Erik Poulsen fra DKUA. Vi har fået en masse forespørgsler på, hvordan at man bruger vores nye lille kald til dykænder. Dykænder har jo en anderledes lyd, end vi kender til med svømmeænderne, som generelt på flere forskellige måder siger rap i forskellige tonehøjder. Dykænderne har en mere mørk, trillende lyd. Og det her kald er bygget faktisk til at dække lydrepertoireet på troldænder og taffelænder og bjergænder. Vinanden siger også en lyd, der lyder lidt i den her retning her, men fælles for alle af de her typer ferskvandsdykænder, der har de jo også et meget stort sprogrepertoire. Men lige præcis denne her, det er faktisk opmærksomhedskaldende, og derfor er det godt at bruge det på det her lille kald. Nu lige pakker den ud. Så ligner den jo generelt alle mulige andre andekald, bortset fra at bladene indeni er altså lavet noget anderledes. Der sidder også et lille hul her i, og hvis man trykker på den, så får man en dybere tone. Så man kan variere en lille smule i de her forskellige trillende lyde ved at trykke enten på det hul, eller lade være med at trykke på hullet, eller bare lige holde den sådan her. Nu vil jeg vise jer den mest almindelige lyd, at de forskellige fugle siger. Igen skal man holde kaldet, ligesom man gør med et hver anden andekald herinde, sådan så at man kan arbejde med de her tre fingre. Og der er det vigtigt, at man lærer at trille lidt med tungen. Og det er det, man skal sige ind i kaldet, samtidig med at man bruger lidt fingrene som resonansrum. Når jeg så siger det ind i kaldet, så I kan høre, at der er en lille smule forskel på, om I gør sådan en eller. Og det, der er fælles for de her ender, det er, at de starter faktisk nedefra, går lidt op, men så skal man lukke til igen. Og det er på et almindeligt andekald, når man puster gut, gut ind i kaldet, så er det altid, at man stopper med fingrene åben. Så den ligesom siger, og så stopper det op. Men det her, det er faktisk. Sådan er det, at det skal lyde. Jeg prøver. Hvis man lægger mærke til en troldand, der flyver væk, eller en taffeland for den sags skyld, så vil den højst sandsynligt komme med lyden ret hurtigt efter en anden. Det kan man jo godt forestille sig er en lyd, som man ikke skal efterligne for meget af. Men bare brug den stille og roligt. Trollanden lyder lidt mere som en lys i det. Taflanden. Og bjergeanden, som er en lille smule større and, den har en lidt dybere lyd. Så prøv det. Det er ikke så svært. Husk, man skal trille med tungen. Og man starter med den lukket, åbner en gang og lukker den igen. Og når man gør det lidt hurtigere. Så skulle den være der.